ligger på en varsel, der hedder maks 20 minutter, fra vi har fået en alarm, til vi skal være afsted med den første enhed. Og den ligger i gennemsnit på 10 minutter, fra vi har fået opkaldet fra primært SOK eller politiet, til vi er afsted med den første enhed. Og det er så uanset om vi ligger og sover om natten, eller hvad vi nu ellers foretager os. Langt de fleste af vores medarbejdere, det er deltidsansatte, det vil sige frivillige, som har et andet hovederhverv, og som så stiller deres arbejdskraft til rådighed. Derudover så har vi også nogle fuldtidsansatte, som går og vedligeholder og sikrer, at der er et beredskab 24 timer i døgnet, 365 dage om året. Vi er ca. 200 redningsfolk i kystredningstjenesten, hvoraf de 160 er deltidsansatte. Det fartøj, vi har her, det er det, vi kalder for et LRB, en let redningsbåd. Det er et fartøj, som kan sejle stærkt. Vi har et fartøj, der sejler fra 30 til 45 knop. Det har en ringe dybgang, men alligevel en ret stor vægt, så det er fartøj, vi kan bruge, både når det er fint vejr, det skal gå stærkt, men også under utrolig dårlige vejrforhold. Og de fartøjer har vi rigtig mange af de fleste steder, og det er dem, der bliver brugt mest, i hvert fald til de lette opgaver. Det er et fartøj, som manøvrerer utrolig godt. Det kan dreje rundt på sin egen aksel, stoppe på sin egen længde. Og det gode ved, at det med Waterjet, det er jo, at hvis man sejler hen og skal samle folk op, der ligger i vandet, så er der ikke risiko for, at de kan komme ned i skruen. Når vi sejler ind på grundvand, ind til strandinger, så har vi ikke problemer med, at vi kan beskadige vores skrue. Så det er et rigtig godt fartøj, man rører med, og det sikrer også, at folk ikke kommer til skade.